rigtig glad for at være advokatfuldmægtig her. Det er en rigtig god arbejdsplads, og der er masser af gode kollegaer at spare med, men også at have det sjovt med sociale sammenhænge. Derudover så er det en arbejdsplads, hvor man selv har stor indflydelse på, hvad man arbejder med, og man har indflydelse på sin egen udvikling. Så jeg kan komme med input til, hvad jeg synes, der er spændende at arbejde med, og hvilke områder, jeg gerne vil dygtiggøre mig indenfor. Jeg sidder i afdelingen for selskabsret og M&A, så mine arbejdsopgaver de ligger inden for det felt. Jeg er førsteårsfuldmægtig her på kontoret, og det betyder også, at mine arbejdsopgaver lige nu ligger inden for en forholdsvis bred palette. Og med tiden vil det jo blive spurgt mere ind, og jeg bliver mere specialiseret. Det gode ved Kirk Larsen og Scanius er, at man som fuldmægtig får lov til at være med fra start til slut. Så man er med på opgaverne helt fra start af, og til de bliver fuldt til dør. Og på den måde forstår man også hensynene bagved det, og hvad er formålet med det, jeg laver. Er det både for delvoldgiftskendelsen og forlisforhandling? Jo, det synes jeg, det var det. Muligheden for sparring og læring er rigtig, rigtig god. Jeg har mange dygtige kollegaer, som jeg kan spørge til råds. Her på kontoret er der en flad struktur, og der er en åben dør-politik, hvilket vil sige, at det er lige meget, om jeg banker på hos en partner eller en anden fuldmægtig. Og det synes jeg selv er rigtig, rigtig vigtigt for en god arbejdsplads.